vil prøve at redde den lidt og sige, ja, men hvis det nu skal 300.000 Higgs-partikler til, og vi kun har produceret en eller to så langt med maskinen, så er der jo ingen grund til at lade den komme galt afsted endnu, så der er stadig en chance. Så du sidder faktisk lidt og håber på, at skidtet nede i Schweiz bryder sammen? Ja, det er jo i hvert fald det, vi stadigvæk kan sige, vi forudsiger. Men det er måske ikke noget, man skal håbe på, for der er jo mange interessante ting, man kan få ud af den. Blandt andet har jeg jo selv også personligt håbet, at man kunne finde en lille bunden tilstand af topquark. Nå ja, nu skal vi sige topquarkerne. Det er nogen, der blev opdaget i USA, og de er faktisk kun her for relativt nylig blevet produceret i LHC. Ja, de her topquark, det er partikler... Så det er de første europæiske topquark. Så det er faktisk partikler, som er inde i neutroner og protoner, og de her topquarks... Nej, de topquarkene er ikke inde i protoner og neutroner. Det er up- og downquark, der er inde i protoner og neutroner. Men topquarkene, de er så tunge, at de produceres kun i acceleratorerne. For eksempel i den accelerator, der hedder Tevatron i USA. Og det er det, man faktisk også har skabt i Schweiz allerede, ja, selvom man ikke har lavet man har en partikler. håndfuld topquark. Ja. Tror du nogensinde, Holger Bech Nielsen, at det vil lykkes, mens vi stadigvæk er på jorden, at skabe den her Higgs-partikel, at kunne bevise, hvordan Big Bang rent faktisk foregik, som er det, man ønsker? Jamen, vil vi skabe Higgs-partiklen? Meget, meget sandsynligt. Det må være noget, der skal komme i løbet af året, man ligefrem skal se den. For LHC er gearet til, at man skal kunne se Higgs-partikler. Så hvis Higgs-partiklen er som standardmodellen, den teori, vi har mest grund til at tro på, er rigtig, så er det lavet sådan, at vi bør finde Higgs-partiklen på et eller andet tidspunkt i LHC's historie. Vi har ikke fundet den endnu, men Holger, når vi finder den, skal vi så ikke mødes her igen? Det kan vi jo gøre. Det var en fornøjelse endnu en gang. Tak for besøget. Og Ida, nu skal vi ud til dig.